Hvad fanden er det der? Hvad i fanden sker der der? En ting er helt sikkert. Jeg samler aldrig nogensinde de der forpulede hitchhikers op igen, mand. De stjæler kraftedet med en til instruktionsbøger og pisser lort, mand. Hvad fanden er det for noget? Og fanden kan han være blevet af, den døder? Hvad fanden? Der sidder Karl alle med en og skier der. Det er sgu da ham. Hvad fanden? Han lurer! Han lurer, Karl Ebbe! Kan du komme her? Kan du komme her? Han går og gemmer sig. Han går og gemmer sig, gør han. Så kan han og spiller det til min instruktionsbog. Hvad fanden? Det er meget fint.